Ja, Sabine, der kommer snart oversvømmelse. Så er vi bare lav tid til at være på landmark. Jeg har fandme længere tid til at plukke dig. Den her helt nye Gucci-jakke og min Gucci-hat. Det er helt nemt at fatte i, drenge. I skal nok tænke taktisk og bruge jeres ferie på det her, fordi der regner simpelthen så meget. Så jeg skal nok bruge jeres tid på at finde en Gucci-jakke, og det er sådan lidt, mens jeg kan blive lige så populær som mig. Ja, for det bliver vel koldt, så jeg kan da mærke, at der er lidt tøj på. Jeg kan da godt bruge tid på at finde sådan en hovedhalsjakke. Skal vi ikke fejre det? Mig og min mor, vi købte det her. Det var, vi havde lige 3 millioner her og lommen, så tænkte jeg, skal jeg da bruge min lommepenge for den her sidste uge, hvor jeg tjener omkring 3 millioner af min mor. Så jeg tænkte, at vi skal da lige brænde den med, at jeg skal købe den her. Men det er jo det, han vil snakke om. Det er også dyrt sådan noget, men det er også god pris, vil jeg sige. Det er bare, den virker ikke. Men så er det jo godt, at de lige har gjort sådan, at man ikke har prank, men man har fået noget ud. Lige gør det hurtigt. Se, jeg fik noget ud. Se her. Gummibøller. Jeg kan ikke selv smage. Jo tak. Jeg vil gerne have noget. Ved du godt, at vingummi er lavet af kris. Det er sådan, at vi har på marken. Kris marken. Det har vi af til. Det er hyggeligt med sådan noget. Kriserne. Så laver jeg altid sådan en her. Så nogle gange, så hygger vi grisene. De giver lidt mad. Men det var da nogle vage vingummi af det herinde. Det giver ikke komme ud. Men nogle gange kan jeg godt blive lidt super sådan. Det skal jeg godt være lidt uagtig, som man siger. Jeg er under i. Hvad fuck er det, han taler om? Det var den video for i dag. Trudududu. I kan svinde. Den her, og det var lige noget, jeg lige har fundet på, fordi at jeg ved ikke, om det er vigtigt, hvad jeg selv tror. Skriv i kommentarer, hvis jeg synes, jeg synes lige her, så kan jeg vinde den her med. Lækker og blive fedt. Der skal nok komme noget nyt, for jeg venter, der kommer lige noget ud. Jeg tror bare, man skal sidde her i lang tid. Peace.